Hej og velkommen til eller tilbage til dagens penge hvor du i dag kan lære mere omkring det at shorte en aktie eller gå kort i en aktie. Jeg vil i dag gennemgå helt konkret, hvad det er, hvordan du kan gøre det, hvad du skal være opmærksom på i forbindelse med det, hvilke risici der er og hvordan man bliver beskattet. At shorte eller at gå kort i en aktie er det modsatte af det, man normalt forbinder med investering, eller det at gå lang i en aktie. Typisk der køber man aktier, holder dem i rigtig lang tid, og håber på, at de stiger i pris over den her tidsperiode. Når man går kort i en aktie derimod, så er det det omvendte. Her spekulerer du nemlig i, at prisen den falder på aktien. Kort sagt, så det der sker, når du shorter, det er, at du sælger nogle aktier, som du ikke ejer. Det vil sige, at du går ud og låner af en for f.eks. Nordnet, som jeg vil komme ind på eksemplet, bogen her lige Nordnet, så kan du fx ud og sælge 1000 Novo Nordisk aktier, som du ikke ejer. Du låner så de her aktier gennem for eksempel Nordnet, som du så sælger, og så vil du så have en beholdning på minus 1000 Novo Nordisk aktier. Det gør du så, fordi du håber på, at senere i fremtiden, så vil du kunne købe tilbage, det skal du gøre på et tidspunkt, så vil du kunne købe de her 1000 Novo Nordisk aktier tilbage til en lavere pris, give dem tilbage til Nordnet, og så vil du kunne beholde den forskel, og så vil du kunne beholde den forskel, der var mellem den pris, du lånte dem til, og den pris, du købte dem tilbage til, hvor du så gerne skulle kunne købe dem tilbage billigere, end du oprindeligt havde lånt dem til. Det, der så kan ske, når du shorter en aktie, det er jo, at prisen kan også stige. Modsat, hvis du investerer, så kan man sige, at det værste, der kan ske, det er, at prisen går i nul, aktien går i konkurs, du mister de penge, du har investeret. Men når du shorter en aktie, så er der faktisk ikke nogen grænse for, hvor mange penge, du kan miste. Fordi hvis du shorter GameStop for eksempel i kurs 10 dollars, og aktien så stiger til kurs 1000 dollars, så vil du måske afhængig af situationen med din short, så kan det være, at du lige pludselig skulle, var nødt til at skulle gå ud og købe de her aktier tilbage for 1000 dollars stykket, som du havde lånt ud til 10 dollars stykket, og dermed mister 990 dollars per aktie. Hvis du ikke har set det, så har jeg netop lavet en video omkring GameStop-situationen. Du kan se, ved at klikke på linket her i hjørnet af videoen. Men at shorte aktier, det er altså spekulation, og det modsatte af investeringen. Man kan så sige, hvorfor skal man så shorte aktier generelt? Det gør man jo, fordi man tror på, at markedet det falder. Det kan også være, at du måske faktisk ejer aktier i Novo Nordisk eller Vestas, eller hvad det nu måtte være, et, et indeks, og du ikke har lyst til at sælge dem. Selvfølgelig skal man kun shorte, hvis du har den her tro om, at markedet det falder, og dermed der er det jo spekulation, fordi man ved ikke, hvad der kommer til at ske. Men hvis du tror, at markedet det falder, kan det også være, at du gerne vil afdække din risiko, så i stedet for at sælge de aktier, du allerede ejer, så gå ud og shorter nogle aktier, og på den måde så er du både lang i markedet, samtidig med at du også går kort i markedet, og dermed balancerer din risiko ud en smule. Helt personligt så er det at shorte, det er ikke noget, jeg nogensinde selv har gjort, og det er heller ikke noget, jeg tænker, jeg nogensinde kommer til at gøre. Man kan selvfølgelig godt tjene penge på det, men det er også yderst risikofuldt at gøre. Hvis du godt kunne tænke dig at er shorte, så er her kort, hvordan man gør det inden Nordnet. Nu har jeg ind på den her side, shorthandel inde på Nordnet. Jeg linker som altid de relevante links herunder i videobeskrivelsen, og her vil du også kunne finde et link til den side, jeg er inde på nu. Som du kan se, så står i overskriften til penge på faldende aktiekurser. Der er lidt forskellige ting, man skal gøre. Man kan ikke bare begynde at shorte med det samme. Man skal faktisk ansøge om en aftale for shorthandel, og det er den her kreditaftale. Så det første, du skal gøre, det er at gå ind og udfylde den her aftale, men før at du kan få en kreditaftale, så skal du faktisk også tage en kredit. Test. Jeg har faktisk ikke selv taget den her kredittest før, så nu kan vi det lige for sjov skyld prøve at se, om jeg kan bestå den her test. Spørgsmålet 1. Har du erfaring med handel med finansielle instrumenter, og eller har du relevant erfaring uddannelse? Jeg har erfaring med finansielle instrumenter, og det må jeg svare ja på. Har du tidligere investeret i dit ved brug af kredit? Nej, det har jeg ikke. Jeg har aldrig investeret for lånte penge før. Udover mit hus selvfølgelig. Ved handel med kredit kan du tabe mere end din investerede kapital. Ja, det er rigtigt. Handel med kredit giver en gearingseffekt ved op- og nedgang det er også rigtigt. Og det her med gearing, det er jo selvfølgelig, at lad os sige, at det går rigtig meget op med de her priser, så kan det være, at du skal betale 10 gange så meget tilbage, som du har lånt. Og det er jo så, der kommer den her gearing på den investering. Er du at kredit med for en randomkostning? Ja, det er også sandt. Det kommer mere ind på her senere video om, hvilke omkostninger, der er forbundet med at shorte. Der er nemlig ekstra omkostninger ud over handelsomkostninger. Så kan man selvfølgelig også, hvis man ikke kender svaret på den her, kan man selvfølgelig lige op ind. For ikke at risikere, at der er nogen, der begynder at shorte efter at have set den her video og bare kopierer resultaterne fra testen her, så vælger jeg ikke at gennemgå de korrekte resultater og vise hele testen her i videoen af. Jeg vil altid anbefale, at du selv sørger for at sætte dig grundigt ind i stoffet, og den her video det er altså bare en overordnet oplysende video omkring det at shorte generelt, men du skal altså se meget mere og gøre meget mere research end bare at se den her video, før du begynder at kaste ud i shorting. Jeg håber, at den her video kan introducere dig til, hvad det er, men det er altså ikke investeringsrådgivning, og det er på ingen måde en anbefaling om, at du skal begynde at shorte eller ikke at shorte. Det er noget, du selv skal finde ud af. Husk altid at være kildekritisk i din viden, og der kan også være risiko for, at der måske er fejl i noget af det, jeg siger. Hvis der er noget, jeg har glemt at fortælle omkring shorting her i videoen, så sørg altid for at skrive det i kommentarfeltet her nedenunder. Efter du så har underskrevet en kreditaftale, og du har bestået den her kredittest, så skal du så også underskrive den her rammeaftale om et lån. Og det er fordi, som sagt, når du shorter en aktie, så går du ud og låner penge til at kunne sælge de her aktier, som du ikke ejer. Og der skal man så lave sådan et værdipapirlån gennem Nordnet. Og inde i kreditaftalen, der skal du også skrive, hvor meget dit kreditlimit det skal være på, altså hvor mange penge du maksimalt kan låne. Plus selvfølgelig en masse andre omkostninger, som du kan se i aftalen omkring din økonomi, for at ligesom at godkende dig til at shorte aktier. Så som du kan se, så kræver det ret meget at få godkendelse til at shorte aktier, og det er også fordi, det er et avanceret investeringsinstrument, som medfører ekstra risiko, og som man aldrig bør kaste ud i, ligesom alle andre ting med investeringer, før man ligesom er 100% inde i, hvad det går ud på, og kender de risici, der medfølger. Men når du så har lavet en kreditaftale, du har gennemgået testen, du har underskrevet rammeaftale for værdipapirlån, og så skal du også lige ind og underskrive kreditaftale og belåningsaftale, når alle de her ting er på plads, og du er blevet godkendt, så er det faktisk lige så simpelt som at handle med andre aktier. Du går simpelthen bare ind på Nordnet, finder den aktie, du gerne vil shorte, og så sælger du den, uden at du ejer aktien. Altså igen, det vil sige, at du går ind og finder aktien, og sælger den, uden at du ejer den. Derfor går din værdibabierbeholdning også i minus. Så hvis du f.eks. shorter 100 Vestas aktier, så vil det stå minus 100 Vestas Når du så vil lukke din short position, så går du simpelthen bare ind og køber de aktier, som du tidligere på dagen har solgt, uden at du ejer dem. Det skal sige, at hvis du shorter en aktie, altså sælger og låner nogle aktier og tilbagekøber på den samme handelsdag, så betaler du kun almindelige kortageomkostninger ved handel. Men hvis der går mere end en dag, så skal du både betale administrationsafgift og en rentesats for at have lånt de her penge til at sælge aktier, som du ikke ejer. Og derudover, så kræver det også, før du kan begynde i shorthandel at du har egenkapital for mellem 15-100% af det shortede beløb disponibelt på din konto. Men vi prøver lige at gå lidt nærmere ned i det her og prøve at gennemgå nogle eksempler. Nogle de vil helt automatisk låne dig de her penge ud til aktierne. Men det koster selvfølgelig noget, hvis du ikke lukker din position på den samme børsdag. Det vi også kan ind på Nordnet, det er, at når du afgiver en salgsorder for at shorte, så skal du også have et sikkerhedskrav på de her 115-200% af markedsværdien af den shortede aktie. Det indebærer at den her sikkerhedsmagn på, at du skal have svarende til 15-100% af markedsværdien på den shortede aktie. Det skal du altså have tilgængeligt for handel inde på din konto. Som der bliver vist i eksemplet her, så hvis du fx har en aktie med et markedskrav på 20%, det vil sige, at der på den her liste, som vi ser, er sikkerhedskrav, der vil stå 120%, f.eks. hvis du shorter AP Møller Mærsk, så vil du altså skulle have 50.000 kroner stående, hvis du gerne vil shorte for 250.000 kroner, altså 20 at det shortet værdibeløb. Det du også skal se ind på den her Nordnet Shorthand liste, det er en liste, hvor du kan se alle de aktier, der kan shortes. Det er nemlig ikke alle aktier, der kan shortes. Her kan du vælge mellem forskellige valutaer. Kigger vi bare på danske. Og skal du se alle de danske aktier, der kan shortes, og hvilket sikkerhedskrav der er. Når du så skal beregne, hvor mange penge du kan shorte for, så er det så, at du tager de 100% fra her. Så f.eks. tager Genmap, så er det så 40%. Det vil sige, at du skal have 40% stående i kontanter, af det beløb, som du shorter. Så jo større sikkerhedskrav, jo flere penge skal du også have stående i kontanter på din konto, som netop den her maven. Det der så er med det her værdipapirlån, det er, som Nordnet skriver her, så ejer du ikke de aktier, men det er Nordnet, der låner aktierne i markedet for din regning. Det vil sige, at der automatisk bliver taget det her værdipapirlån i dit depot dagen efter shorthandel, da det er kun, hvis du har short aktien i mere end en dag, at du tager det her lån. Her betaler du så en fast afgift for værdipapirlånet, og du betaler rente i den periode, hvor du har shortet aktien. Og hvis du så lige skal se, hvad de renter de er, så kan vi gå herind og se priser for værdipapirlån. Først og fremmest så ser vi den normale kortageliste, og selvfølgelig betaler du kortage som altid, når du shorter aktier. Men hvis du går ned til renter og udlån, så er der altså også en ekstra rente, hvis du shorter aktier i mere end en børsdag. Vi kan se her, at der er en årlig rente på 7% med en OP på i alt 7,28% for en standardbruger. Og selvfølgelig jo bedre og højere ranking du er på Nordnet, jo mere aktivt der er, jo flere penge du handler for, jo lavere OP kan du også få i rente. Men det er altså en ret høj rente, du betaler her, hvis du shorter i mere end en dag. Inden på Nordnet her kan du også se et eksempel på et rentebeløb, hvis man har haft et kreditlimit på 250.000 kroner, hvor mange penge man så skal betale tilbage ekstra, efter at man har lånt pengene i et år. Et år det er nok relativt lang tid og i en aktie, og tvivler på, at de fleste går kort i en aktie i så lang tid. Som man ved, så stiger aktiemarkedet selvfølgelig største en af tiden, og når markedet det falder, så sker det typisk hurtigere. Typisk i kortere perioder, at markedet det falder, hvorimod når det stiger, så er det typisk i de længere perioder. Men her kan du altså se, hvor mange penge, at du vil skulle betale i rentesatser, og der kommer altså både de her afgifter og rentesatser oveni, hvis du shorter en aktie i mere end en dag. Det skal man selvfølgelig også have med ind i regnestykket. En anden vigtig ting, når man shorter aktier, det er beskatningen. Så lad os sige, at du har spekuleret i aktiemarkedet, og dit vedmål det går op, du er i stand til at låne aktierne til en højere pris, end du senere kan købe dem tilbage til, og du har haft en fortjeneste. Så bliver den her fortjeneste ikke beskattet som normal aktieindkomst, men derimod som anden personlig indkomst. Det vil sige, at den bliver beskattet på lignende niveau med personlig indkomst, men selvfølgelig uden arbejdsmarkedsbidrag. Men altså den her skatteprocent på verden 37 til op til omkring topskatsgrænsen afhængig af, hvor meget indkomst du måtte have. Så det er altså en højere beskatning end normal aktieindkomst, og derover så får du altså heller ikke noget fradrag, hvis du taber penge. Så hvis du taber pengene, er der ikke noget fradrag at hente, så er det bare penge ud af lommen. Og hvis du vinder penge på shorte, så er det altså til en ret høj skatteprocent, at de her penge de bliver beskattet med. En anden vigtig ting det er udbytte. Så hvis du låner de her aktier og sælger mod ud andre, uden at du ejer dem, så vedkommende, der har købt de her aktier, som du har udlånt, der er det altså den person, der har retten til udbytte, hvis der foreligger generalforsamling, og der dermed er ret til udbyttebetaling i den periode, hvor du har udlånt aktierne. Det her udbytte, det vil så bare helt automatisk blive trukket fra din Nordnet-konto, men selvfølgelig så vil aktiens kurs selvfølgelig også alt lige falde tilsvarende udbyttebetalingen, men det er altså for din konto, at det her beløb til udbytte, det vil blive trukket og betalt til vedkommende, der måtte have købt de aktier, du har udlånt. Til at af med kan vi lige prøve at gennemgå det tænkte eksempel, som Nordnet også viser på deres hjemmeside. I det her eksempel, der shorter du 1000 Vestas i kurs 225. Det vil sige, at du går ind og laver en salgsordre på 1000 Vestas aktier, uden at du ejer de her aktier, og altså låner de her penge gennem Nordnet. Det vil også sige, at du kan se, at beholdning vil være på minus 1000 aktier, og en uge efter, der er kursen så faldet fra 255, til kurs 234. Det vil så sige, at du kan så gå ind tilbage og købe 1000 aktier i Vestas nu til kurs 234 i stedet for 255, som du købte dem i. Her så vil din gevinst så være 255.000, men selvfølgelig fratrækket de 234.000, som du netop har købt aktier for. Du har altså 21.000 kroner tilbage, men her skal du selvfølgelig også betale kortage, og du skal betale afgift for værdipapirlån og rente for den uge, hvor du har haft lånt de her penge ud det er så det resterende beløb, hvor du bliver beskattet som personlig indkomst. Overordnet set, så er det altså utrolig risikofyldt at shorte markedet. Det er noget mere risikofyldt, end det at investere i aktier, som i forvejen er risikofyldt. Det kræver, at du er meget opmærksom og overvåger dine investeringer meget, fordi hvis der sker store udsving i markedet pludselig, kan det blive rigtig dyrt. Der er nemlig ikke nogen grænse på, hvor meget man kan miste, når man shorter en aktie, versus når man investerer i aktier. Der er ret mange ting, du skal opfylde, før du er i stand til at shorte aktier med de her forskellige aftaler og tester, du skal gennemgå. Og du skal selvfølgelig virkelig vide, hvad det er, du bærer dig ud i. Jeg håber, du kan blive en lille smule klogere på shorting af aktier. Det er ikke noget, jeg selv nogensinde kommer til at gøre, fordi jeg investerer langsigtet, løbende og bredt generelt, og vil ikke spekulere i, at markedet det falder. Jeg ved ikke, hvornår markedet det falder. Du kan hele tiden og altid finde nyheder om aktiebobler og markedet, det er på vej nedad. Men i princippet så er der ikke nogen, der ved det, og det er utrolig svært at forudsige, og de fleste, der prøver at forudsige det, de ender med at miste penge på det. Har du nogle forslag til, hvad for nogle videoer du gerne vil se her i fremtiden, så skriv det i kommentarfeltet og giv den her video et like, hvis du er noget, du kunne bruge til noget. Skriv også gerne din feedback i kommentarfeltet herunder, og sørg for at subscribe til kanalen, for ikke at gå glip af flere videoer. Vi ses snart til nye videoer her på kanalen.